har fornøjelsen af at male Carl Nielsens barndomshjem her. I forbindelse med åbningen af Carl Nielsen Museets sæsonåbning 2019, så har man valgt at genetablere huset med som man hjemme kunne have set i den gang. Og i den forbindelse har de så udtaget en seng for magasinerne, en original museumsgenstand, som så skal indgå i Carl Nielsens soveværelse. Vi har så også brugt sådan en speciel museumsmaling faktisk, som vi har håndstrøg på, fordi man kan jo ikke rulle i sådan et gammelt hus her. Der er man nødt til at gøre det, som man gjorde førhen. Ja, så det er jo også en spændende proces at lære nogle nye materialer at kende, fordi det er altså ikke bare lige at male. Og her der skal man sådan lige tage sig selv nakken gang imellem, fordi man vil jo egentlig godt lige lukke de der revner og sådan noget der. Men det skal man jo ikke, fordi man havde jo ikke fugemask på Carl Nielsens tid på pokker, vel? Så. Den er godt nok lidt med lidt håndværk, den er sagt, og tålmodighed, så er der ikke til at der bliver en præsentabel stol. Ja. Men der ligger sgu lige lidt arbejde i det, det kan du godt se. Ja. Så der har ligget en stakkels tømmersvend og renset det flere uger. Så på et tidspunkt så, ja, så er man faktisk blevet op. Og så kom arkitekten herned og synes egentlig, at de gulve her, de var ret fantastiske, fordi de viser jo slid og tidens tand også. Og det er jo fantastisk, altså det kan vi rigtig godt lide. Vi synes, det er rigtig spændende. Altså det der med historien, der er i bygningen, ikke? Og at man får lov til at føre noget af det tilbage.